det er, at det vi laver med farven på tråden, det er, at den er formidlet, jeg mener, det er i hvert fald det rigtige rækkefølge her, at den er formidlet i godt sprog, tilpasset målgruppen med velvalgte illustrationer, så bogen består af bladere, fordi ellers så går den ikke med. Og den giver anledning til fordybelse. Det kunne man så tænke, så er jeg nok ikke en rigtig forfatter. På den anden side... Og du er ikke en fri forfatter. Min næste bog er en roman, så jeg har ligesom forladt... jeg har forladt dagligdagsmålinger. Den er skrevet, og jeg har lavet kontrakt på den, og den er...